Vi kender jo alle sammen den lille finurlige sag, som vi kalder kartoflen. Den kan meget mere, end vi lige regner den for. Den kan bruges til masser af forskellige retter som kartoffelmos, pomfritter og kartoffelsalat og bagte kartofler. Og det kan også skummes som en rigtig dejlig fløde i flødekartoflen. Og i dag vil vi lave en form af kartoflen, som hedder braserede kartofler. Velkommen til Sputniks køkken med Sejer og Jonathan. Og i dag så står jeg her med først og fremmest nævnte Jonathan. Velkommen til. Tak skal du have. Og du skal lave, som sagt, en rigtig god skitsering af en dejlig kartoffel. Hvad har du lige at knytte en kommentar til dine præparationer af det hele? Jamen først og fremmest, så har vi har snydt lidt. Vi har lavet nogle af tingene på forhånd, men vi vil alligevel tage jer med igennem processen, fordi det er super simpelt, det at forberede en kartoffel. Og hvad begynder man egentlig sådan cirka med som det første? Det allerførste, man gør, det er faktisk lige at vaske sine hænder, så det kan jeg lige gå over og gøre imens. Ja, det er jo nemlig rigtigt nok, som lytterne rigtig kan høre, eller som der også lige skal siges, at man skal huske at have god håndhygiejne i et køkken, når man laver mad, sådan så man undgår de værste baciller og ubehageligheder og dårligdomme. Så det er virkelig noget, man lige skal huske at have i mente, inden at man går til hånde med tingene. Så nu har jeg set, du er i gang med at skal hakke lidt, tænker jeg. Eller prøv lige at tage os igennem processen. Ja, det er rigtigt. Det er faktisk ikke helt sådan, processen starter. Det starter med, at man selvfølgelig skræller kartoflerne. Det er faktisk nok den mest besværlige del af det. Når det er overstået, så er det ret simpelt. Så skal de koges, det har vi også gjort på forhånd. Og så skal de så skæres ud, og det er det, vi skal i gang med nu. Og så går du til hånde ellers med det hele. Og primært, hvad du skærer dem i nogle tern, kan jeg se. Ja, jeg skærer dem i relativt små stykker. Så de bliver cirka lige store og får cirka den samme, hvad kan man sige, tilberedning. Det gør ikke så meget, at der er lidt forskel, men gerne sådan nogenlunde samme størrelse. Og hvordan er det lige, at de sådan føles, og hvordan er feelingen på det hele? Jamen, det er egentlig meget fint. Som regel, når jeg laver det selv, så plejer jeg lige at lægge det i vand inden, da det kan trække noget af stivelsen ud. De er lidt klistrede, dem vi har med at gøre nu, men det er fint. Jeg har fået dem skåret ud og lagt dem op i en skål, så jeg vil lige sætte det her til side, og så kan vi få tændt op for komfuret. Yes. Og imens Jonathan han lige vasker tingene op, så har jeg lige et lille fun fact. Et fun fact om kartoflen. Dengang kirken havde rigtig meget magt, så var det, at de forsøgte at diktere på, hvordan de vurderede kartoflen som en fødevare. Og i deres fortolkning af fødevarer dengang, så var det, hvis der var ting, der groede over overfladen, så var det Gud, der havde skabt det, og som der var skabt det som godt. Og hvis det var ting, der groede under jorden, så var det djævelens værk. Så det i starten, der var kartoflen set med sådan katolske, europæiske øjne, som sådan en form for udstødt spise, og meget beskidt og syndig, som man bare skulle lade ligge og, kan man sige.
Nå, imens den lige står, som jeg kan se, og gør sig dejlig varm og dejlig hot, så har du en lille kort kommentar at knytte til, når vi står her og venter. Ja, det næste, der skal ske, det er, at vi skal have vores kartofler op på panden. Jeg kan høre, at den er ved at være der nu. Den er ved at være god varm. Det, jeg plejer at gøre derhjemme, det er faktisk, at jeg laver det i airfryeren. Det er super nemt og går rigtig hurtigt. Så det kan man også. Som sagt, så er der mange muligheder. Og hvordan er det lige? Du siger, at du bruger airfryeren til at tilberede dine kartofler med. Hvordan gør man lige sådan? Jamen, det er altså samme, hvad kan man sige, forberedelsesmetode. Jeg plejer at skære dem ud, og så komme dem i med lidt olie, lidt de krydderier, man vil have, noget salt, noget peber og et eller andet. Og så bare kig til det undervejs. Giv det til du føler, det er klart. Og hvor lang tid plejer sådan en proces at tage? Det er lidt forskelligt. Det kommer lidt an på, hvor mange du har, og ja, hvor store stykker du har. Giv det 10 minutter, kig til det. Giv det noget mere, hvis det er. Det lyder dejligt hurtigt. Det lyder som en meget tilgængelig måde at lave tingene på. Og nu kan jeg se, at du begynder at finde en dejlig olivenolie frem og skal smøre det ud på panden. Det gør jeg nemlig. Jeg skruer lige en lille smule ned for den, og så vil jeg komme lidt olie på her. Så kan vi se, hvor dejligt at den bliver olieret. Yes, lige præcis. Og det næste, der skal ske, det er, at vi skal have vores kartofler op. Vi har dem her i en skål. Det hopper og springer og danser dejligt rundt, og det knaser dejligt. Det gør det nemlig. Og hvad er det så det næste? Ja, det næste, det er, at vi skal give det lidt smag, ikke? Noget krydderier. I dag har jeg bare taget det helt simple med. Det bliver bare noget salt og peber. Det er jo de klassiske krydderier, fordi de virker, og det er noget, der salten, der giver noget smag, ikke? Og peberen, der giver lidt spice, eller hvad man siger, ikke? Så det er bare det helt simple. Man kan jo også komme med andet, hvis man har andre præferencer. Men i dag, der kører vi det bare simpelt, fordi det er det, der virker. Og vi vil godt have ligesom kartoflen i fokus, fordi det ligesom er en del af konceptet, det her med at tage en ingrediens og sætte fokus på den, forklare hvordan man kan lave noget simpelt og nemt. Når jeg laver det her, så er det som regel som tilbehør til noget andet. Og der er det godt at have det lidt, altså, så simpelt som muligt, uden at det bliver kedeligt. Personligt så er jeg selv for nylig begyndt at lave meget mad. Jeg flytter hjemmefra, så det kommer helt naturligt, at man jo selv skal stå for det. Det lyder meget som meget stor ting også. Og hvad er det for noget, som du primært laver i løbet af en uge? Ja, altså det jeg godt kan lide, det er at lave lidt større portioner af ting, som man har til flere dage. Og hvis det er så noget simpelt som kartofler, det er jo nemt, fordi du kan lave så meget af det, og det er god, hvad kan man sige, sådan fylde til en ret. Du kan lave meget af det, og du kan have det som tilbehør. Så kartofler er rigtig godt. Det er også noget, jeg selv laver meget derhjemme. Og hvis man skal bruge nogle, kan man sige, lidt mere moderniserede fagtermer, hvad det der med at forberede, som man har til flere dage, hvad kalder man det i moderne forstand? Det er jo det, man kan kalde for meal prep, og det er meget populært, og så også økonomisk, så kan det også tit betale sig at købe ind, når der er tilbud på noget. Købe meget af det, lave en større portion, og så har du til flere dage, og skal egentlig ikke tænke på det de næste par dage. Så det er noget, jeg selv godt kan lide at lave. Helt personligt, så har jeg også et mål om, at jeg godt vil tage lidt på. Så jeg spiser meget, og jeg prøver lidt at spise de her ting, der godt kan give lidt både energi, men også lidt til, jeg træner også, så noget med muskelopbygning og så videre. Det man på moderne sprog vil kalde bulking. Ja,
Og der er jo meget tale om her, fordi vi er i vintermåneden her stadig. Og der er jo meget tale om, at man er i den såkaldte bulking season. Og er det noget, du vil betegne dig selv, som du er i lige nu? Det er det, og jeg tror, at jeg taler for mange. Jeg personligt selv har altid været undervægtig og skulle spise meget. For os, der tror jeg, vi altid er i bulking season. Kartofler, ris, alt sådan noget pasta, altså det er jo sådan noget, du bare kan spise af, til du er mæt. Altså det er noget, der mætter, det er noget, der giver god energi, så kan du altid tilføje noget protein, noget kød, et eller andet, der ligesom kan give de her andre gode næringsstoffer. Ja, nu kan jeg jo så se, at det også er ved at være op over. Man kan begynde at dufte og se det på dem. De begynder at få en dejlig brun farve. Og så ved man, at de er ved at være der. Jeg kan egentlig også godt lide at lave det sådan her, fordi du kan stå og følge med i det, og du kan stå og styre det lidt nemmere end for eksempel den airfryer, som vi talte om lige før. Så jeg kan også godt lide at lave det på den her måde. Du er lidt mere med i processen, ikke? Ja. Jeg tror, at hvis vi lige giver dem det sidste, så vil jeg begynde at finde nogle tallerkener frem. Lige smage på sageren. Vi skal selvfølgelig lige smage på det en gang. Det lyder rigtig dejligt. Genialt. Og nu er rejsen jo ved at være noget, eller i hvert fald den tilberedningsrejsen, den er i hvert fald færdig. Og nu er den sidste stop på ruten, det er, at vi skal smage på det. Lige præcis. Vi skal jo se, hvordan det er blevet. Nå. Så skal vi da bare gå i kødet med det. De er virkelig dejligt friske og har fået en meget god ristet kant, kan man sige. Altså, det jeg synes, at de fleste af dem har fået. Ja. Blevet semi-ristet lidt på sådan en meget dejlig sådan crispy, og de har også en eller anden form for næsten frityreagtig tekstur, overfladeagtig, som jeg synes er rigtig, rigtig lækker. Det får de, når man bruger, jeg tror det er olien, der gør det. Ja. Og jeg kan personligt godt lide, at de er lidt, altså de har den her sådan crispy ydre, men det er jo op til en selv, og man vil have dem helt sådan her. Der er også nogen, der kan lide dem endnu mere nærmest brændte. Ja. Så det er jo igen. Og der er nogen, der kan lide dem sådan rigtig bløde og afbalancerede og sådan ikke alt for vilde ting og sager. Ja, lige præcis. Nu synes jeg, du har lavet rigtig godt, Jonathan. Tak skal du have. Af en skala ud af 5, så vil jeg give dem i hvert fald minimum en 4,5 eller 4-4,5 der i hvert fald. Det var det for i dag. Tak fordi du lyttede med. Følg med næste gang, når vi skal lave et nyt projekt, og næste gang bliver med æg.